Vi har 4 par. Vi har også 4 dansepærer. Men hvis den lige har en præsentationsdans, inden det går løs, og inden det skal bedømmes fra 1 til 3. Engelsk dans. Værsgo. Nu vil jeg gerne se en dans mere. Og nu skal den så bedømmes fra 1 til 3. Kan I vise os en dans mere? Det vil vi meget gerne se. En flot engelsk dans. Værsgo. Favoritter med her. Det er rigtig godt at høre det, og jeg synes også, det er så flot dans. Vi glæder os til at se jeres tango. Værsgo, kom med. Jamen, det er der god dans. I eftermiddags, der var der nok nogen, der fik gåsehud, fordi der var lidt koldt i hallen. Nu synes jeg, der er en helt anden grund til at få gåsehud. Og så er der nogen, der fortæller os, at Showfox, det er en svær dans. Nu skal I bare se, hvor let den er. Det er jo vores lille. Eller gerne vise os, hvor let i Showfox den er. Værsgo.
Puha, det er god dans, vi ser her. Det bliver ikke sjovt for seniorrækken at komme ind efter den her. Det vil jeg bare lige sige. Det er så god dans. Der er bare det kedelige ved det. Vi har kun én tilbage i denne her runde, og det er jeres kikstil. Vi glæder os meget til at se, og så vil jeg gerne høre, er der nogen af dem, I synes, I skal have med her i aften? Favoritter, værsgo. Tusind tak. Det var rigtig flot dans. Jeg kan godt forstå publikum, vi er oppe og kører over den her. Jeg vil næsten gætte på, at der har været danset